spillere rapporterer fra det japanske Quidditch Nationalstadion, hvor dagens kamp er mellem Japan og det nordiske hold. Over til dig, Arnold. Dagens kamp bliver sendt til jer fra det japanske nationalstadion, et sted fyldt med lotusblomster, farve, lys og lyd. Dagens kamp vil blive dømt af Cyprien Alesi. Så vi startet. Kaster den af Uyuki Sato. Hiro Suzuki. Suzuki! Oh. Yeah, I'm coming. There I'll see you on the camp.
Gleich vor Winter in Wiesgrad erneuern sie. Goddag derude! Her er Ludo Bagman, der rapporterer fra det bulgarske Quidditch Nationalstadion, hvor dagens kamp er mellem Japan og Bulgarien. Mit medkommentator under dagens kamp vil være Jacqueline, Lejeune. Vi er ved Bulgariens Nationalstadion, og jeg elsker det så meget. Det er superb! Dommeren i dag er Dietrich, Frenzen. Så er vi startet. Saro Tanaka. Ah!
Trouble Tanaka! Egan scoring! Hiro Suzuki, Uyuki Sato, and Stefan Ikassen! Nara Ivanova, Kastaden, Vasily Dimitrov, Koko, auch für your international and cup sankierten Fasai! Sato, Europa den Tibet, Utaro Tanaka, Hiro Suzuki, med stor fornøjelse, jeg erklærer, at dette års verdensmestre i Quidditch er Japan! Tillykke! Nu kan du deltage i dette års verdensmesterskaber.